Når du skal tråde din undertråd, så skal du åbne ind til spolehuset. Det sidder herinde. Det tager du ud her. Så tager du din spole og putter i. Og du skal tjekke, hvad vej din spole kører. Fordi den skal køre med uret rundt. Ellers så syr din symaskine forkert. Når den kører med uret rundt, så sætter du tommeltotten på. Trækker tråden op i den lille rille. Og op her. Sådan der. Så sidder den fast. Så for den ikke falder ud, så holder du lige fast, mens du åbner for krogen her. Nu kan din spole ikke falde ud. Nu skal du have dit spolehus ind her. Og det gør du ved, at du kan se, der er sådan en lille krog, den skal op i hullet her. Sætter den ind der. Så for at få undertråden op nu, så du kan sy, så holder du fast med venstre hånd i tråden fra overtråden. Så tager du med din højre hånd og drejer på hjulet om på siden, og husk at dreje ind mod dig selv. Mens du drejer her, så fanger den din undertråd. Så kan du lige med en saks lige gøre sådan her, trække den ud til siden. Så har du begge trådene, så må du lukke, og så er du klar til at sy.